Vi står her med Josef efter kvartfinalen mellem Brøndby Strand og Maglegårdsskolen. Og Josef her, han har lige spillet sit hold, eller været med til at spille sit hold i semifinalen i verdens største skoleturnering. Og Josef, prøv lige første omgang lige at fortælle mig om kampen. Hvad synes du om kampen? Kampen, det var en lige kamp, men de sidste 20 minutter fik vi meget modstand, og vi kæmpede til det sidste selvfølgelig. Vi gav slet ikke op, og det kunne man også se de sidste 20 minutter. Ja, ja, fordi I var ret presset i hvert fald der til sidst, og de havde nogle store chancer med Aflegårdsskolen. Hvad tænkte du derinde, altså der i slutningen af kampen, da I førte 2-1? Vi tænkte bare, at de skal slet ikke lukke det sidste mål ind, så bliver det rigtig svært for os, fordi de havde det der pres på os jo. Så vi jo bare holdt det til 2-1. Og din egen rolle på holdet, altså du løber og løber og løber og løber i 60 minutter derinde. Er det også din rolle? Altså? Ja, det er min rolle, det gør næsten til de fleste kampe. Ja. Og du har jo netop nummer 6 på ryggen, som er sådan kendetegnende for sådan en defensiv midtbaneslider. Er det også din kompetencer ind på banen, det der med at faktisk at rydde op for meget? Hvad med holdet generelt? Hvad ser du som jeres styrker? Hvordan skal I vinde den her semifinalkamp mod Hedegårdsskolen? Ligesom vi har gjort nu, vi skal bare aldrig give op. Bare kæmpe til det sidste. Og hvordan kommer det så til at gå? Altså, du skal tænke på, I er nu én kamp, én sejr fra at være i finalen og skal spille på Odense Stadion, måske foran 3.000 tilskuere. Hvad tænker du om den næste uge her? Hvad skal I gøre? Vi skal måske prøve til at komme ind til svære hold. Jo. Det var bare næsten lige her det start. Det bliver svære. I hvert fald ønsker jeg, at jeg kommer i gang, at lykke og tillykke med sejren.